Så overexit. Et stille rullet klap. Og velkommen igen. Det er min aftensmad. Jeg skulle have blevet forsinket, fordi jeg spiller alt det der spilleautomat halløj. Men nu er jeg stoppet. Og klokken er 12:15. Min morgenmadskole, den uploader. Jeg har simpelthen prøvet, og jeg har også en anden upload af de der spilleautomat-videoer. Men jeg synes, at man må godt bare åbne ny, og simpelthen op. Det samme vil jeg gøre med den her. Og så har jeg simpelthen stegt det der krebinatetur i fryseren i går. Yes, det er så i forgårs. Jeg har slukket for det, men det er fordi, jeg havde et halvt glas brun sovs. Yes. Lad os få... Jeg har simpelthen taget rødkålen der. Det var resten af rødkålen i glassen, og der er brun sovs. Og her er der koldt vand. Og denne her gang har jeg ikke taget for meget ris. Den er varm. Klar. Yes. Jeg tror godt, man kan se noget her. Ja, det er lidt meget ris. Tone top. Jeg tømte bare, hvad der var i posen. Yes, jeg er færdig. Jeg ordner og opvasker alt muligt i morgen. Lad os få kabinet på her. Sådan her. Og lige få skyllet panden lidt af her. Sådan her. Og lad os få noget sovs på. Det er rødkålet. Det er noget, jeg skal huske at købe altid. Det smager rigtig godt med lun rødkål. Og det er også rigtig billigt med den skylde af her. Så. Og så vil jeg have sovsen på en stærk måske. Jeg har lavet så 250 af de der spilleautomat-videoer, så jeg vil godt lave noget dansk vlog også, så der også kommer noget, så folk som subscriber kan se, jamen selvom jeg uploader sygt meget af de der spilleautomat, så kommer der altså noget dansk vlog. Jeg er lige ude at gå en tur, så det er jo... Så kommer det her. Men i morgen er det... I morgen er det en uge siden, jeg startede med at optage det der spiller, online spillerspiller, så... Der har jeg så lykkes med at lave over 250. Jeg tror, der er slukket for det her. Lad os få den her. Og så sætter jeg lige luft ud bagefter. Vinduet er åben. Lad os bare lade det være åben. Yes. Nu er min mongomadsko. Jeg er faktisk på vej til at blive behandlet. Jeg ved ikke, om jeg skal putte... Jeg passer på det vand, jeg har i min SD-kort og alt det der. Ved du hvad, lad os lige bare fjerne det vand her. Jeg skal ikke have noget vand nede i min... Jeg har ikke nogen ekstra. Yes, der lægger også video på og alt muligt. Yes, lad os spise. Så må jeg lufte ud senere. Yes, men så selv har haft en ok dag. Nu er jeg slut min dag af med at spise det her. Og så vil jeg se noget Netflix, der hedder 100. Så det der uploads, det der online spillere, som alle vil køre hele natten.
Hvis der ikke går stå. Men at de sidste mange timer har du kørt, så det er rigtig godt. 64%. Yes. Lad os smage på det her. Det er de gode basmati-ris, eller jasmin-ris. Men jeg forhøjede mit kviklån med 300. Fordi jeg var i Netto, da jeg købte. Jeg havde 200 min på, så jeg købte for 93 kroner eller en anden mulig mærkelig ting. Så når jeg havde kviklån med 300, så hæver jeg altså 200 kroner igen på mandag. Ja, så altså, nu har jeg så 320 min på, og så har jeg 100 kroner ekstra. Det tror jeg, det er så nok nu til 25. september. Nu har jeg købt lidt, jeg har også fire plader chokolade og lidt. Men det smager rigtig lækker. Lun rødkål smager meget bedre end rødbeder, så rødbeder kommer jeg nok ikke til at købe. Ja, det får jeg ikke spist. Det smager ikke sådan specielt godt. Man kan også putte rødkål ovenpå på løbostøj. Og rullepølse og sådan noget. Yes, jeg bare sidder og spiser det her. Yes, det er snart her lidt nat. Men ved du, jeg kan faktisk godt oplukke det her. Når du spiser lige nu. Prøv lige at holde, skal tænke på at få det der uploadet. Yes, det er så min natmad her. Det smager fint. Kan I komme godt igennem fredag nat her, og kan have en fortsat god weekend. Og til jer, der har set mine videoer, tak for det. Jeg vil spise videre her. Og godnat. Godnat og så godt.